Når man starter som elev i en virksomhed, vil man jo pludselig blive en del af et nyt fællesskab og få en masse nye kollegaer. Så man skal selvfølgelig lige finde sin rolle i det hele og finde de personer, man kan gå til alt efter, hvad man har brug for. Og det er altså ingen undtagelse som lægesekretærelev på Sygehus Lillebælt. Som lægesekretærelev på Sygehus Lillebælt kommer man jo rundt på flere forskellige afdelinger i løbet af ens elevtid, og man får derfor hele tiden nye kollegaer. Og i sådan nogle situationer er det rigtig vigtigt, at man ved, hvad man skal gå til, hvis man har brug for noget. Og det er så her, at de elevansvarlige kommer ind i billedet. Man har nemlig en eller flere elevansvarlige tilknyttet på den afdeling, man nu er på. Og ens elevansvarlige er den person, der giver en opgaver, giver feedback, hjælper dig. Og det er også særligt den her person, du high-fiver med, når noget lykkes rigtig godt. Så det er altså med andre ord en person, der er ved din side hele tiden. Som lægesekretær arbejder man mest alene ved sit eget skrivebord med sin egen computer, men man indgår jo selvfølgelig i et team, hvor man løbende drøfter tingene med hinanden. Så det er altså ikke sådan, at du fra 8 til 15 hver dag sidder helt alene uden at snakke med nogen. Og så må man jo heller ikke glemme det her tværfaglige samarbejde, som man jo i høj grad finder på et sygehus. Så man er altså løbende i kontakt med sine kollegaer, og man er ikke overladt til sig selv, på trods af, at man har mange individuelle arbejdsopgaver. Men for mig er det i hvert fald bare rigtig rart, at jeg kan sidde med de fleste arbejdsopgaver alene, så jeg har mulighed for at fordybe mig i tingene uden så mange forstyrrelser. Så hvis du er rigtig glad for individuelle arbejdsopgaver, men samtidig har et ønske om at indgå i et større fællesskab, hvor der hele tiden sker noget, fordi det må man jo virkelig sige, der gør på et sygehus, og samtidig har lyst til at få et indblik i det lægefaglige og snuse lidt til det, så vil jeg altså helt klart anbefale dig at søge ind som lægesekretærelev hos Sygehus Lillebælt, for det er altså virkelig en uddannelse, der giver dig noget. I Jysk er man faktisk stort set samarbejdspartner med alle i butikken. Du arbejder sammen med de andre, hvad man siger, elever, der er i butikken, men også din butikschef og din salgsleder. Man har typisk en forholdsvis meget sådan tæt relation, faktisk stort set alle sammen, uanset hvad stilling man er i. Personligt så er jeg meget sådan tæt samarbejde med i hvert fald min butikschef og salgsleder, der, hvad man siger, for at få så meget udfordring som muligt, så for at tage nogle flere ansvarsområder, så har jeg et lidt bedre sammenhold med dem, hvor jeg ligesom sparer mig med. I min butik der er vi utrolig gode til at give high five til hinanden, når vi gør nogle gode ting, men også altså, ris og ros hele tiden. Altså, hvad kan man gøre bedre og forbedringer? Altså, man er her 2 år, og de 2 år, der skal man gerne komme ud med det bedste resultat. Så man kan sige, det er vigtigt, at man hele tiden udvikler sig så bedst muligt og lærer noget nyt hele tiden. I en virksomhed som Jysk, eller generelt i den butik, jeg er i området, Der er det vigtigt, at man ligesom hele tiden også kan komme med ny input. Hvis man nu har en idé til noget, så er det altså vigtigt, at man bare altså, fyrer den af, og man altså ligesom ikke skal holde sig tilbage, fordi man tænker, jeg er kun elev. De andre gider ikke at lytte på mig alligevel, altså de fuldtidsansatte, men også butikschefer og salgsleder osv. For det vil de altså gerne. Det er også, at de ligesom gerne vil, hvad man siger, høre det fra, og det er også igen med til at udvikle det en personligt. Jeg sidder på kontor med 2 af de kollegaer, jeg arbejder tættest sammen med. Den ene, hun er vores arrangementsansvarlig, og den anden, hun er vores kommunikationschef. Jeg arbejder selvfølgelig meget med vores arrangementsansvarlig, fordi at jeg er inde over alle arrangementerne på Trapholdt, og jeg arbejder meget med vores kommunikationschef, fordi at jeg også sidder med mange forskellige kommunikationsopgaver. Jeg arbejder også meget tæt med min kollega, som står for de borgerinddragende projekter, fordi jeg også er meget involveret i dem. Jeg får feedback på mit arbejde fra de kolleger, jeg arbejder tæt sammen med. Vi afholder for eksempel et møde et par gange om året, hvor vi lige snakker om mit elevforløb, hvordan er det går, hvad er det, jeg gør godt, og hvad er det, jeg skal have fokus på. Derudover får jeg også løbende feedback fra dem selvfølgelig. Jeg samarbejder ikke kun med mine kolleger, men også vores eksterne samarbejdspartnere. Det gør jeg for eksempel, når jeg skal booke en omvisning, eller når jeg skal arrangere et arrangement. Jeg kan rigtig godt lide at arbejde i et team, da man kan vende tingene med hinanden og komme frem til de bedste løsninger sammen. Derudover så lærer jeg en masse fra mit team, hvilket jeg synes er mega fedt, fordi så udvikler jeg mig og bliver bedre. I mit daglige arbejde har jeg 10 kollegaer,
i økonomiafdelingen, som jeg har daglig kontakt med. Mange af mine arbejdsopgaver kommer både fra min chef, men også fra de landechefer, som jeg har daglig kontakt med også. Særligt min svenske landechef og de svenske medarbejdere har jeg rigtig meget kontakt med. Både i forbindelse med det løn, jeg laver for dem, i forbindelse med de fakturer, der bliver kørt igennem, i forbindelse med betalinger og returneringer og hensættelser, som jeg regner med kommer, der har jeg rigtig, rigtig meget kontakt med dem. Derudover så sidder jeg i Vejen, hvor vi er næsten 300 medarbejdere, så der er også rigtig mange der, jeg har rigtig meget kontakt med. Her er det særligt mange af cheferne, som jeg har kontakt med i forbindelse med fakturagodkendelser op til månedsluk. Hver måned vil vi gerne have så mange fakturer godkendt som overhovedet muligt, så der har jeg rigtig meget kontakt med dem. Mange af de opgaver, jeg laver, både i løbet af en uge og i løbet af en måned, er meget fast til noget, jeg plejer at lave. Hvis der kommer nogle opgaver ud over det, så kan det være fra vores landechefer, det kan være fra nogle af cheferne i de andre afdelinger, det kan være fra min egen chef, at der kommer noget, det kan også være, at jeg simpelthen hjælper en af mine kollegaer, fordi de har meget travlt, og så har jeg muligheden for at gå ind og støtte op og hjælpe til. Det gør jeg særligt i forbindelse med opgaver i det danske selskab. Det fede ved at være elev i et stort selskab, det er, at der er ikke nogen, der forventer, at du kan alting selv. Det har der aldrig været, det vil der nok aldrig være, når man er elev. Så der er fuld forståelse for, når vi spørger om et eller andet, og det kan godt være, at det er noget, som de synes er nemt, men der er fuld forståelse, og man får altid et rigtig, rigtig godt svar, uanset hvilke spørgsmål man stiller, om det kan være noget, som også er svært for dem, og noget, de også kunne finde på at undre sig over, eller noget mega nemt, så er de altid super, super gode til at give os et godt og kvalificeret svar. Selvom vi er kollegaer, og selvom langt det meste af vores kommunikation er arbejdsrelateret, så kommer vi også til at lære hinanden at kende på et mere personligt plan. Og det kommer særligt til udtryk, når vi er til personalefester og firmafester og julefrokoster og alle mulige andre sjove ting. Så får vi mulighed for virkelig at lære hinanden at kende på en helt anden måde, end vi gør i det daglige. Vi har mulighed for at se hinanden i nogle sjovere situationer og virkelig mulighed for at lære hinanden at kende på et personligt plan. Det er det fede ved at være elev i en virksomhed.